Cuddle Team Leader er simpelthen kommet tilbage som Mecha Cuddle Master her i denne her nye Fortnite Crew Pack, der kommer i juni måned. Den er godt nok lyserød, må man sige. Den ser meget spændende ud, og det ser ud som om, vi får rigtig meget her i den nye Crew Pack. Denne her pakke, den består som sagt af Mecha Cuddle Master Outfit og Cytronic Bow Backbling, Nozzle Jet Pickaxe og Cuddle Mech Wrap. Og der er flere udgaver af det her outfit, og både backbling og pickaxen, hvor at det kommer her i det her pink default style, og den hvide og sorte midnight style, og den hvide og røde royal style. Man må godt nok sige, at det er meget, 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 meget fint. Aktive Fortnite Crew medlemmer, de modtager denne her pakke 1. april. Og så hvis man abonnerer på denne her pakke, og hvis man måske lige er kommet ind og fået abonneret her før 1. april, så får man også alle de her fire crew loading screens, som vi har fået i løbet af maj måned. Plus at man i løbet af juni måned, så modtager alle dem, der abonnerer, så en ny lobby track bonus. Det er jo også sådan, at tid, når man er medlem af det her Fortnite Crew Pack, så får man selvfølgelig 1000 V-Bucks hver måned. Plus at man får adgang til Battle Passet. Og det var jo ikke så længe, så starter sæson 7, så hvis man er det her Crew Pack medlem, så får man også det nye Battle Pass til sæson 7. Og det skal lige siges, at denne her Crew Pack, den koster ca. 75 kr. Om måneden. Og man kan jo altid melde sig ud, og så beholder man selvfølgelig alt det, man har modtaget indtil videre. Det er jo også sådan, at hvis man allerede ejer det her Battle Pass i f.eks. sæson 6, og man vælger at blive crewmedlem nu, så sætter Fortnite så 950 V-Bucks ind på sin konto igen, sådan så man ligesom får det her V-Bucks tilbage, man har brugt på Battle Passet. Lige nu kører der også den her kampagne. Den kører frem til 30. juni. Hvor at man, hvis man er crewmedlem, så kan man få de første 3 måneder af Spotify Premium helt gratis. Og det er kun for dem, som ikke har haft Spotify Premium før, der kan gøre det. Men det er også meget rart, at det er lige sådan 3 måneder gratis, og så skal man selvfølgelig lige huske også at melde sig ud af det, så ikke man skal betale til det bagefter. Lad os prøve engang kigge på de her 4 loading screens, som man får med. Hvis man tilmelder sig den her crew pack, og det er dem her, vi andre har fået her i maj måned. Vi kan se her, at Cuddle Team Leader, hun kommer lige igennem en rift, helt ind til et andet universe. Og lad os prøve at se, hvad der så sker med hende. Hun finder simpelthen sådan en hjelm her, med masser af ledninger i, og vi kan se her tilbage i billedet, der står også ligesom en Mecha Cuddle Master. Der står man en masse ledninger i, og man kan se, at Cuddle Team Leader, hun er meget, meget glad for at se den her hjelm, og jeg tror, at sommer hun tager den på, og lad os se, hvad der sker. Hun flyver simpelthen afsted, og det er lige før, der kommer en stor eksplosion bag hende. Det går i hvert fald meget, meget hurtigt. Nu er hun simpelthen blevet her til Mecha Cuddle Master, så hun er blevet sådan helt metallic, må man gå ud fra. Og lad os så se, om hun finder nogle nye venner, eller hvordan. Sådan. Nu står hun her i centrum, og hun har simpelthen fået dannet sådan et helt nyt team. Vi kan se, at Jonesy er der, og Clock står også i baggrunden sammen med Red Knight. Og jeg kan ikke se, hvem det er for en skygge, der står ved siden af Red Knight. Men hun står i hvert fald der med Mecha Cuddle Master, som den nye dronning, må man nok sige. Og det bliver spændende, om det her det må være noget, der måske kommer her i sæson 7. Jeg ved det faktisk ikke, men det virker lidt som om, at det er et hint til noget af det, der kan komme til at ske. Jeg har lagt en video ud også med den nye trailer, med denne her Fortnite Crew Pack for juni måned. Og så ellers så håber jeg, at I kunne bruge den her video til noget. Og tak fordi I ser med, og husk nu at subscribe og like. Vi ses. Hej.